Her sidder vi på gondolen undervejs op til Paganella. Sammen med Ole, skiløberen, Vipper, snowboard og mig selv, snowboard. Vi hører jo meget folk på ski. De render op ad konstant. Det er nærmest et gene for os på snowboard, der går. Pause. Mig der er formand. Hvad tænker du om det? At vi laver en ny stemning om formandrollen. Meget snart. Meget snart. Godt nok. Så må jeg jo klare den alene. Men det er jo det, man hører. De folk, der går med skistøvler og har ski med, de beklager sig frygtelig meget. De har jo både krampe og ondt i tæerne, og de sveder, og det er hårdt, og slår folk ned. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke, at det er bare en generel personlighed, der er omkring dem, der står på ski. Hvad tænker vi om det, vi får? Jeg tror, folk har fundet sig et samlingspunkt. Svage mennesker har fundet 2 stave og 2 pinde, som kan forene dem. Jeg så du ret. Jamen, det må jo være konklusionen herfra, at det simpelthen er svagere mennesker, der finder sig et samlepunkt omkring 2 brædder, 2 handicapstaver og et par meget stive støvler. Man kan jo ikke gøre andet end at ønske dem held og lykke ud i fremtiden, selvom det godt nok ser meget sort ud. Dunkelt, vil nogen sige, ja. Men os, som har det sjovt, som har snowboardstøvler på og har et board hængende, vi skal jo ikke bekymre os om ting, vi ikke kan lave om på. Nej. Og der er jo bare de mennesker der, som gerne vil sidde i den der lort. Men det er jo så op til dem selv. Jeg siger slut herfra. Vi har vurderet, snowboarding er bare bedre end ski. Hej.